Hej og velkommen til Historiekanalen. Har du nogensinde tænkt over, hvorfor vi i Danmark har en 37 timers arbejdsuge? Hvorfor børn går i skole i stedet for at være på arbejdsmarkedet? Eller hvorfor vi har noget som fagforeninger? Det kan i dagens Danmark virke som nogle tilfældige spørgsmål, men de beror ikke på indlysende eller arbitrære beslutninger. Tværtimod har de arbejdsmæssige omstændigheder, vi ser i dagens Danmark, en lang og stridig historie bag sig, der ikke blot er national, men international. Derfor vil vi i anledning af arbejdernes internationale kampdag dykke ned i historien bag 1. maj. I dag er det 1. maj også kendt som arbejdernes internationale kampdag. Selvom det for nogen måske blot er et symbol for fest i fældeparken, så er historien bag ret vigtig for vores forståelse af, hvorfor vores arbejdsvilkår ser ud, som de gør i dag. Grundlæggelsen af 1. maj som et symbol for arbejdernes vilkår stammer fra 1800-tallet, hovedsageligt som udspring af arbejdernes kamp for en 8 timers arbejdsdag. Forestillingen om en 8 timers arbejdsdag har sin oprindelse helt tilbage til slutningen af 1500-tallet, hvor den spanske konge Philip II i 1594 som den første fik indført en 8 timers arbejdsdag for alle konstruktionsmedarbejdere i de spanske kolonier. Vi skal dog nogle 100 år frem i tiden til den industrielle revolution, før den tanke igen bliver rejst. I 1817 kom den britiske samfundsreformator Robert Owen med sloganet 8 timers arbejdsdag, 8 timers fritid, 8 timers hvile. Dette blandt andet gav en øget opmærksomhed på arbejderes vilkår, og i 1840'erne i Australien blev kampen for en 8 timers arbejdsdag til en vigtig mærkesag blandt arbejderbevægelsen, hvilket flere steder resulterede i nedlæggelse af arbejde og i visse tilfælde til blodige kampe mellem arbejder og politi. Det gav anledning til at starte nationale som internationale arbejderbevægelser med forøget fokus på arbejderes vilkår og rettigheder. Og det kan man måske godt forstå, når man ser på nogle af de arbejdsvilkår, der var til under den industrielle revolution. Det var ikke unormalt, at en fabriksarbejder eller en minearbejder arbejdede op mod 12 til 16 timer dagligt under horrible omstændigheder, der i flere tilfælde resulterede i en tidlig død. Eftersom staten ikke blandede så meget i arbejdspladsers arbejdstilstande, havde fabriksejere rig mulighed for at udnytte deres arbejdere. Hvis man kom til skade, hvilket ofte skete, ville man blive afskedet på stedet uden løn og uden mulighed for lægehjælp. Løn var også så lav, at det blev nødvendigt for flere familier at sende deres børn i arbejde, og børn, der arbejdede i miner, blev ofte pisket, hvis de faldt i søvn, og de havde kun mulighed for at arbejde i lys, hvis deres familie havde råd til at købe dem et lys. De piger, der arbejdede i minerne, skulle ofte trække så store læs, at deres bækken blev deformt, hvilket ofte resulterede i død under fødslen. Det var disse forhold, der blandt andet gav Karl Marx anledning til at skrive følgende citat i sit hovedværk, Das Kapital. The capitalistic mode of production, essentially the production of surplus value, the absorption of surplus labor, produces thus with the extension of the working day Not only the deterioration of human labor power by robbing it of its normal moral and physical conditions of development and function it produces also the premature exhaustion and death of this labor power itself it extends the laborer's time of production during a given period by shortening his actual lifetime Her var særligt socialistiske og kommunistiske partier aktive i kampen om bedre arbejdsvilkår I 1989 på den marxistiske internationale arbejderkongres i Paris, som Danmark også selv deltog i, besluttede man med inspiration fra den australske arbejderbevægelse og haymarket i Chicago i 1886, at 1. maj skulle være en international demonstrationsdag i kampen for en 8-timers arbejdsdag samt kvinders og børns arbejdsrettigheder. En kongres, der var bakket op af både Karl Marx og Friedrich Engels. Denne vedtagelse om en international kampdag for arbejderne blev hurtigt implementeret verden over og bliver i flere lande stadig den dag i dag set som en national helligdag. I Danmark fejrede vi den 1. maj for første gang i 1890, allerede året efter kongressen blev afholdt. Dette fandt sted i Fælledparken, hvor op mod 30 til 40.000 -40 mennesker deltog i begivenheden, med faner der blandt andet lød på Robert Owens slogan: 8 timers arbejdsdag, 8 timers fritid. 8 timers hvile. Dette blev dog først vedtaget i 1919 og trådte først i kraft i 1920. Siden da har 1. maj været brugt til at sætte fokus på samtidige diskussioner omhandlende arbejdernes vilkår og rettigheder samt andre politiske begivenheder. I 1899 ved fejring af 10-årsjubilæet for kongressen var der første gang kvindelige talere på talerstolen. Anført af Olivia Nielsen, forperson for Kvindeligt Arbejderforbund, og Andrea Nielsen, forperson for kvindelige skrædder, for at sætte fokus på kvinders arbejdsvilkår. Og i 1937 var der fokus på den spanske borgerkrig samt demonstrationer mod nazismen og fascismen. Så når vi den 1. maj fejrer Arbejdernes Internationale Kampdag, er det vigtigt at mindes om dens historie og den kamp, der har været igennem tiden for arbejderes rettigheder og vilkår, ikke blot i Danmark, men verden over. Som afslutning vil vi derfor komme med et citat af LO og den daværende statsminister Poul Nyrup Rasmussen fra 100-årsjubilæet af 1. maj-fejring i 1999. 1. maj er jo en manifestation, hvor vi styrker hinanden, og hvor vi viser omverdenen, at vi vil solidariteten. Den svageste må ikke lade sig stikken, den stærkeste må ikke kun tænke på sig selv. Hvem andre end arbejderbevægelsen har det udgangspunkt? Ingen. Hvis man gerne vil vide mere om Arbejderbevægelsen, kan man gå ind på Arbejdermuseets hjemmeside, der har en længere udlægning af 1. maj i Danmark. Vi håber, I har nyt dagens afsnit. Hvis I er interesseret i at høre mere historiefagligt indhold, så kan I følge med på historiekanalens diverse sociale medier. Tak fordi I lyttede med.